Så jeg har været i Xellia i halvandet år, rundt regnet, og vi skal godt lige registrere alt i hånden manuelt. Det vil sige, at operatørerne brugte enormt meget tid på at skrive lister, skrive ned, hvad var der sket, hvor lang tid tog det, og så kom det herud, og så sad han sig selv og kategoriserede det, og sad og lagde det ind i hver stopårsag, og sad og lavede regnskab på det og tastede det ind i Excel-ark. Ved at vi fik lavet registrering af stopårsager med computer og med iPads på linjen, så var det jo ret nemt for operatøren bare at tryk. Så de var glade. Det var en forbedring af deres arbejde, og jeg var meget glad, for det var en forbedring af mit.